mig er det vigtigt at være med i en fagforening, så man er sikret hjælp mod arbejdsgiver, hvis der skal opstå problemer. For det første giver det mig en sikkerhed i forhold til min økonomi, men det giver mig også muligheder for at videreudvikle mig. Fordi fagforeningen har min ryg, hvis min arbejdsgiver ikke behandler mig ordentligt. Det er også der, jeg kan finde et fagligt fællesskab og møde en masse fantastiske mennesker og blive klogere på mit fag og min fremtid. Mit største udbytte ved at være medlem af HK Stat er, at jeg er en del af overenskomsten, og de sikrer mig en ordentlig løn. Det kan man blandt andet se ved den nye overenskomst, der er blevet indgået, hvor at minipensionen er ved at blive udfaset. Mit største udbytte ved at være med i HK Stat er at være sammen med en masse mennesker, der ligesom mig er ansat i det offentlige i staten, som har den samme faglige baggrund som mig, som har de samme problemer og udfordringer og glæder ved at arbejde. Det synes jeg er fantastisk.